Før var alt så rodet, men nu har jeg fået en handy, som giver mig bedre overblik. Nogle gange vågner jeg midt om natten og bliver nervøs for, at jeg har sovet over mig. Åh, dejligt. Der er stadig lang tid til, at jeg skal stå op. Jeg mister nemt tidsfornemmelsen om morgenen, så jeg bruger færdig timer, så jeg ikke glemmer tiden. Mor ringer ofte ubelejligt. Hej mamma. Ja, vi har ikke tid nu. Jeg ringer op dig så. Okay, hej då. Nu er det nemt at minde mig selv om at ringe tilbage, når jeg har tid. Jeg har en færdig aktivitet for det. Lige før jeg skal ud af døren for at nå bussen, får jeg en tjekliste med, hvad jeg skal tage med. Jeg har en vejr-app, hvor jeg kan tjekke, hvordan vejret bliver. Ah, det bliver ret varmt, så jeg behøver alligevel ikke at have hue på. Nu har jeg styr på tingene, så føles det godt at tage på arbejde. Før var alt så rodet. Men nu har jeg fået en handy, som giver mig bedre overblik. Her på arbejdet har jeg min handy på lydløs. Den skal bare vibrere. Jeg indstiller den, så lyden slår til, når jeg har fri. Ja, det er 2 skeer, der skal i. Nu kommer min yndlingsopgave. Lav flotte ostemadder. For en sikkerheds skyld tjekker jeg, hvordan man gør, selvom jeg egentlig godt ved det. Det føles rart, at jeg ikke skal være usikker. Flot, hvis jeg skal sige det selv. Jeg drømmer mig let væk. Godt, at jeg bliver vækket. Der er meget, man skal huske at gøre, når man arbejder på en café. Jeg slapper af med musik i min pause. Det bliver hyggeligt at mødes med Anniken. Jeg har god tid til at tage dig hen.